leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Åh. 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 Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Hul. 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 Kjole. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient.
Stor. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Over. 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 Stor. Stor. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. Kæmpe. Kæmpe.
Kæmpe. Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. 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 Stadig. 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 Aktivitet. Aktivitet.
Aktivitet. Aktivitet. Information. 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 Diagram. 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 Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej.
Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid.
Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forbi.
Forbi. Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. Støj.
Støj. Støj. Gud. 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 Flittig. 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 Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet.
Overskyde. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus.
Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. Besked. Besked.
besked, måne, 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 farligt, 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 ferie, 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 ris, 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 inviter, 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 grund, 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 13, 13, trække på, trække på, sne, sne, besked, besked, måne, måne, farligt, farligt, ferie, ferie, ris, ris, inviter, inviter, grund, grund, som, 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 vælge, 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 holde, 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 skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig, bi, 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 hen, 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 indsamle, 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 æg, æg,
Ikke. Ikke. Foder. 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 Insekt. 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 Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde.
Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok.
Lege. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Berühmt. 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 Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 Stolpe. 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 Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden.
I nærheden. Rund. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. Færdig.
Færdig. Færdig. Tidlig. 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 Rut. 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 Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag.
Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun.
svigte, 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 brug for, brug for, brug for, brug for. Bestille, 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 bestille. Butik, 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 butik. Plads, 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 plads. Stærk, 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 stærk. Gul, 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 gul. Langsom, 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 langsom. Fly, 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 fly. Udenlandsk, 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 udenlandsk. Svigte, svigte. Brug for, brug for. Bestille, bestille. Butik, butik. Plads, plads. Stærk, stærk. Gul, gul. Langsom, langsom. Fly, fly. Udenlandsk, udenlandsk. Lille, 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 lille. Marked, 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 marked. Rik, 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 rik. Sælge, sælge, sælge,
Sælge. Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. Dyrt.
dyrt, dyrt, halt, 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 halt. Kommunikere, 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 kommunikere. Punkt, punkt. Undersøgelse, undersøgelse. Overlevelse, overlevelse. Hale, hale. Sammen, sammen. Tabe, tabe. Sikker, sikker. Dyrt, dyrt. Halt, halt. Kommunikere, kommunikere. Bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig. Spørgsmål, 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 spørgsmål. Svag, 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 svag. Billig, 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 billig. Gemme, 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 gemme. Kold, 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 kold. I aften, i aften, i aften, i aften. Himmel, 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 himmel. Penge, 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 penge. Synes, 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 synes. Bevæge sig, bevæge sig. Spørgsmål, spørgsmål. Svag,
svag, billig, billig, gemme, gemme, kold, kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn, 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 tur, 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 tur. Siden, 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 ben, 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 ben. Sit. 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 Skubbe, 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 teleskop, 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 teleskop. Ned, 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 ned. Legetøj, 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 legetøj. Barn, barn, tur, tur, siden, siden, ben, ben. Sit. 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 Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned, ned, legetøj, legetøj,
Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. Hoppe. Hoppe.
hoppe, ein, jord, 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 særlig, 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 glinte, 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 også, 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 andet, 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 procent, procent, lys, lys, hvid, hvid, hoppe, hoppe, ein, ein, jord, jord, særlig, særlig, glinte, glinte, også, også, andet, andet, cirkel, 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 tegneserie, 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 skjule, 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 klippe, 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 Sax, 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 Sui, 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 tikke, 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 betyder, betyder,
betyd, betyd, pas, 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 pas. Ensom, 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 cirkel, cirkel, tegneserie, tegneserie. Skjule, skjule, klippe, klippe, saks, saks, søge, søge. Tikke, tikke, betyd, betyd, pas, pas, ensom, ensom. Feber, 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 medicin, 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 medicin. Bestyrelse, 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 ske, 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 ske. Digt, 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 sjov, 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 sjov. Favorit, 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 karakter, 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 karakter. Markør, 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 markør. Maskot, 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 maskot. Feber, feber, medicin, medicin, bestyrelse,
bestyrelse, ske, ske, digt, digt, sjov, sjov, favorit, favorit, karakter, karakter, markør, markør, maskot, maskot, opmuntre, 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 begivenhed, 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 ryste, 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 kone, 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 henad, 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 vigtig, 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 uden, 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 adlyd, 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 rapport, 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 sikkerhed, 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 opmuntre, opmuntre, begivenhed, begivenhed, ryste, ryste, kone, kone, henad, henad, vigtig, vigtig, uden, uden, adlyd, adlyd, rapport, rapport, sikkerhed, sikkerhed,
Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. Fuld. Fuld.
Fuld. Ægte. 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 Tre. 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 Stof. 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 Høre. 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 Rådgive. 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 Fraværende. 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 Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tre. Tre. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Fraværende. Fraværende.